Altså, velkommen tilbage til den store gård. Der er gået nogle dage, og hønsene har selvfølgelig lavet en masse dejlige æg til os, som vi kan få sat over i skuret herovre, som vi plejer at gøre. De laver rimelig mange æg efterhånden, og det er en ret stor indkomst for gården, som vi har brug for, fordi vi bruger en frygtelig masse penge på en masse maskiner, som vi egentlig har brug for. Og det første, vi egentlig skal i dag, det er, at vi skal ned og kigge på en maskine nede ved forhandler. Nu tænkte jeg lige på, om jeg skulle tage Fenton eller tage John Deere'en. Men jeg tror altså, jeg tager John Deere'en herovre. Det, jeg egentlig lige kunne gøre, det var, at jeg tænkte lige på, om jeg skulle tage Havn med dernede. Men jeg kan selvfølgelig lige høre ham ad, om det er noget, han har tid til at lave her i vinter. Eller om jeg bare selv skal købe delene, og så selv få det gjort. Og vi tager i hvert fald lige John Deere'en, og så kan vi lige lukke døren, fordi så varmt er der jo rent faktisk ikke lige nu. Vi skal ned og kigge på en kalkspreder, som han har fået ind. Og den skal vi se, om vi kan få købt. I hvert fald, hvis den er i ordentlig stand. Eller kan ikke købe noget, der er sådan set egentlig er i ordentlig stand til de penge, vi har. Men hvis det er en maskine, som viser sig kan bruges på vores gård, så er det jo selvfølgelig værd at give sig i kast med og få lavet en god pris på den. Vi kan få den til nogle rimelige penge. Vi har jo kalken. Jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle i gang med at sprede kalk her i vinter. Men eftersom at frosten den egentlig ikke har sat sådan ind, som jeg havde regnet med den havde, så kan vi lige så godt få det gjort. Fordi jo mere vi kan nå i år, jo mindre skal vi nå til foråret, hvor vi jo får travlt med at så en frygtelig masse marker til. I det løb er ligesom kørt for i år. Vi kan lige køre ind her. Sådan. Hvad vi lige herover holder. Vi kan holde lige her, så kan vi lige åbne døren. Og sluk. Så fik vi lavet en aftale om, jeg i hvert fald lige kunne gå over og se, hvad det var for noget, han har tænkt sig at sælge mig. Han siger, at den er super grim at se på. Den ser meget medtaget ud, når man går over og kigger. Men den er fuldt funktionel. Så den skal vi lige over have tjekket ud. Den står herover på marken. Ej, det er det jo sådan set ikke. Men herover på hans plads, fordi han har ikke plads over ved sig selv til at reparere maskiner. Så han er jo lejet sig ind herover. Men det ved vi alle sammen jo faktisk allerede godt. Den skulle stå inde i skuret herover. Måske endda lige herinde i den røde. Det er ikke ud til, den står over til venstre. Den skulle være grøn. Han sagde i hvert fald, det grønne, der er tilbage. Ikke, han sagde, at der mangler en masse malier. Det gør der da godt nok. Jeg nok ved, hvad der er. Det er det, når man kører kalk, så skal man vaske maskinerne, ellers så kommer det til at se sådan her ud. Det gør de. Hvad kan der være i den? 6.000 liter. Amazon. Faktisk et rigtig godt mærke. Den skulle jo være fuldt funktionel, og det ser også ud som om, at ja, den kører jo sådan set kalken ud på hver side. Jeg ved, om der er noget op i den til at fordele. Ja, nej, det er der jo sådan set egentlig ikke, men det render jo sådan set ned på båndet det hele. Jeg vil have 11.000 for den. Jeg tror nu, jeg lige prøver at byde ham 10. Bare for... Så har jeg da lidt til, hvis der skal laves et eller andet. Vi ser, hvordan ser P2-aksen nu. Den ser fuldstændig ny ud. Hvad med ledningen til strøm og alt sådan noget der? Det er også stort set ny ud. Så den er jo blevet serviceret i hvert fald. Og sikkert også tjekket, om den virker. Der er nye baglygter på. Nå, jeg tror lige, jeg render over til ham, fordi hvis vi kan... Og kunne den ikke også... jeg tror faktisk også, at jeg kan bruge den til at gøde med. Jeg lige prøve at se... Det tror jeg altså, jeg kan. Det ville være super godt. Og det kan jeg lige prøve at... Men det ligner faktisk, at den sagtens kan gøde. Fordi der skal jo ikke ret meget gødning til i forhold til kalk. Så sidder der nogle klapper om bagpå, så man kan lukke helt ned over trans...
eller en helt ned over det gummibånd. Så der vil ikke køre ret meget ud af den. Fordi hvis der kommer til at køre lige så meget ud som kalk, så bliver man ret hurtigt færdig, hvis man skal købe al gødningen. Det så der ud til, det var. Så jeg går ud fra, at jeg også kan gøde med den. Og det vil jo være super godt, fordi så er der jo sådan set to maskiner i en. Og så synes jeg måske egentlig, at 11.000 det kunne være på sin plads. Nu prøver vi lige at se 10. Bare for at høre ham ad, hvad han siger. Han plejer at være rimelig til at snakke med, men derfor kan det jo godt være, at han står meget fast lige på prisen på den der. Men den så meget medtaget ud, det har han jo fuldstændig ret i. Men der var der stadigvæk lidt grøn maling på den. Man kunne se, at det her var den Amazon. Så det skal vi lige høre ham ad. Og han har også været ude og bruge varevognen lidt, kan jeg se. Og den holdt den ikke derovre i går, det tror jeg. Eller den anden dag i hvert fald, der holdt den derovre. Nå, jeg går lige ind og hører ham ad, om jeg kan få brugt ham 1.000 kroner ned i pris. Det lykkes at få den 1.000 billigere, end han egentlig havde sagt. Så det er jeg betalt, og nu kører vi over og henter den. Og han sagde, når jeg skal have den læsset derhjemme, hvis min mini-læsser den ikke kan nå op i gødningsbrederen med pallegafler, så havde han sådan en backlifter, tror jeg han kaldte den, som jeg kunne få for omkring 1.000 euro. Så han, så kan den i hvert fald. Jeg ved faktisk ikke lige, hvor jeg... Nu er det lidt svært lige at stå ved siden af og tænke på, hvor højt min mini-læsser den egentlig kan løfte. Men det kunne godt være, hvis vi skulle til at købe nogle kickback sådan ret jævnligt, så ville det godt være, at jeg skulle prøve at se, om jeg kunne bruge andet end lige min pallegaffel. Sådan der. Ud og den der er sat på og noget strøm på. Vi kan lige hoppe ind og tænde noget lys. Vi kan lige hoppe ud og se, om de nu også har sat ledninger rigtigt i. Det har, der er lys i begge sider, det var da super godt. Det jeg tror det bliver godt med vores egen kalkspreder. Eller kalk-gødningsbredder, for jeg vil selvfølgelig prøve at køre gødning i den. Og se, om jeg kan få den til at give så lidt, at det rent faktisk kan lade sig gøre. Hvis jeg ikke kan det, så må vi have fundet på noget andet, som er sådan en, måske endda en lille lift-ophængt gødningsbredder. Til det, så meget skal vi ikke bruge af gødning. Vi har jo da stadigvæk noget gylder og noget møg, og der kommer der lidt hele tiden. Men det er bare lige i værste fald, hvis den her den kan bruges til det, så er der ingen grund til at gå ud og bruge penge på at købe en anden maskine til det. Så nu skal vi hjem med den her, så skal vi have fat i vores mini-læsser. Og så tror jeg lige, at jeg kører æggene over. Og står over i skuret. Så skal vi hen og se, om vi ikke kan få læsset 4 big bags i kalksprederen. Fordi vi skal have vores 2 majsmarker. Dem, der har været majs på. Dem skal vi i hvert fald have kalket. Og den ene har regnet ud til, at den skal have lidt over 3.000, og den anden har regnet ud til, at den skal have lidt over 5.000 liter. Og hvis min kalkulation lige sådan nogenlunde holder stik, så burde vi jo rent faktisk have nok i de 10.000 liter, vi har stående. Og burde den da måske have lidt til overs. Det kan vi lige prøve at se, når vi begynder at få kalket. Det kræver sådan set, at jeg kan køre rimelig lige og ikke overlapper alt for meget, fordi så kommer vi hurtigt til at bruge noget kalk. Så vi egentlig bare lige kører herover. Og stikker snuden op imod vores port. Der. Sådan, så kan vi lige åbne døren, og vi kan lige få slukket lyset. Og der. Traktoren skal selvfølgelig også slukkes. Og jeg tror altså sagtens, den kan nå op. Den ser faktisk ikke ret stor ud herfra. Der kan alligevel være 6.000 liter i den. Så er der ingen grund til at gå ned og bruge nogle penge lige nu på at købe en backlifter. Hvor gjorde nu er den satte der, og der sidder vel pallegafler på fra i går af. Det gør der jo lige nøjagtigt. Sådan. Bliver den startet op. Han bakket ud. Nu får vi også lige se, jeg har jo altså lidt problem med det. Det er jo ikke helt planen, at jeg skal køre med en pallegafle, når jeg læser de her sække. Så det kan godt være, at jeg bare skulle bide det sure æble og så ofre 1.000 euro på at få en ordentlig gaffel til det, som egentlig er beregnet til det. Så vi kan få fat i den første her. Det kunne vi godt.
Hvor man drejer for meget på min væg. Prøver den her. Og jeg tror sagtens, den kan nå derop. Virker bare så høj. Kan den ikke? Hvorfor kan den ikke det? Kan den simpelthen ikke? Øv. Den er skudt helt ud. Det er den. Og hvad hvis jeg lige tager tipper gaflerne opad? Kommer den op over? Så er det sådan set egentlig heldig nok. Så der. Wow, så gled den. Ja, den skal sidde helt ude på kanten, for at det her det egentlig kan lade sig gøre. Ej, jeg kan måske også løfte den en lille smule op uden. Bare ved de 1000 i den her omgang. Lige have 2000 liter i til at starte med, så tager jeg lige en sæk med at køre i. Jeg vil ikke fylde den helt op lige nu. Det kan vi gøre, når vi kører ned og tager den anden mark dernede. Nå, så skal vi have en sæk mere. Og det er nok nemmest ved lige at knuppe den der. Det her, det er jo en lille smule svær lige at ramme. Det er måske lidt nemmere, hvis får noget, der er beregnet til det. Og hvad er det bare mig, det er galt med? Det er rent faktisk ikke. Det er noget med den der er beregnet til. Der sidder faktisk sådan en krog derude. Nå, det gør jeg. Jeg troede, det ville være en god idé med at bruge vores pallegaffel, men det der, det bliver noget råd. Nå, jeg må allerede ned til ham igen. Det er jo noget af en tur at køre dernede, men nu kan vi lige sætte den her ind. Den skal vi ikke bruge lige forløbig. Så af med den. Sådan. Så må vi nok hellere lige lukke, når vi skal ud på vejen og køre. Så må vi nok også hellere lige få hentet noget lys. Jeg kører ned til forhandleren. Aftaler med ham, at jeg skal købe en backlifter til min minilæsser. Så skal vi hjem og se, om det gør det hele en lille smule nemmere. Så er jeg ved at være hjemme igen med 1000 euro mindre på kontoen. Jeg tror, det er godt givet ud. Den her, den kan jeg i hvert fald løfte den højt nok med. Jeg tror også, at den er ret meget nemmere at samle dem op med. Det er sådan en krog derude, det kan vi lige prøve at nu i kig. Kan vi lige åbne ud til. Den krog, den er lige at køre ind i hullet. Bum, så sidder den der. Og så sidder der oven i købet en split og en pluk. Så hvis den ikke kan løfte højt nok, så kan jeg lige forlænge den arm der en lille bitte smule. Det er altså super godt, men nu må vi se, om jeg kan ramme. Nu lige tilter den lidt fremad. Kør ind under der. Sådan. Det er sådan set egentlig bare at få den til lidt tilbage. Se. Sådan. Så er der jo lige de der vinger, de der gule bøjler der. Til at styre den med. Det der, det var jo meget, meget nemmere. Jeg har ovenikøbet skudt den helt ind. Så får vi lige en sæk mere tømt. Det var altså rigtig godt. Også selvom den kostede 1000 euro. Så jeg har egentlig kommet af med det, som han ville have for selve kalkspredderen. Så jeg synes egentlig, at kalkspredder og frontlæsser, hvad kalder man det, aggregat, så for 11.000, det synes jeg faktisk, det er fint. Og den her, den kan vi egentlig bare lige sætte her, fordi den kommer vi til at bruge igen. Så kan vi lige få slukket lyset på den, og få motoren slukket. Sådan, så har vi 4.000 liter kalk, som vi skulle have spredt på marken lige over bag ved gården. Første majsmark. Sådan. Det vil ikke gerne være det store problem at trække den. Det største problem er, jeg ved faktisk ikke, hvor bred den lige spreder. Jeg kunne måske lige have haft undersøgt inden. Det kan jeg vel se, når jeg starter.
bare starter op i det hjørne heroppe, så tror jeg ikke, det kommer til at gå frygtelig galt. Vi kan da starte her. Og den spreder da rimelig bredt. Det gør den. Det var da mega godt. Sådan, så prøver vi lige at give noget håndgas. Så må vi jo bare rundt en enkelt gang i foråret først. Det er lidt lige meget, når vi kører ind på vores egen mark og vores egen gårdsplads, så kan det være lidt lige meget, når vi får kalk på alle hjul, eller hvad vi gør. Og spændt på, hvor hurtigt den tømmer. Der må egentlig gerne lige have været så et glas her foran, men der bliver nok ret hurtigt hvid af kalk, så det er nok ikke til at se noget alligevel, hvis der har været det. Så, det går. Nu har vi allerede brugt rigtig meget. Jeg er ikke helt sikker på, at det slår til. Jeg synes, det virker som om, der kommer rigtig meget ud af den, i forhold til, hvad jeg lige har regnet ud. Selvfølgelig har jeg lige skulle om at justere lidt på den, men så må vi jo ned og hente noget mere kalk, hvis det ikke er nok. Så må jeg heller lige huske at slå den fra herovre. Så vi ikke overlapper alt for meget. Sådan. Og så skal vi lige om og kigge på, om vi kan justere den en lille bitte smule. Det ser egentlig ud, som om den står justeret rigtigt i forhold til kalk. Det gør det. Ellers så er det det her håndtag her, jeg skal stille på. Nå, vi må jo køre ind, så der ikke er mere kalk. Og så må vi jo ned og hente noget mere. Vi kører lige herned igen, og så sætter jeg lige en GPS'en på. Så det kan godt være, at der lige kommer en helligdag herude, men det må vi jo så bare lige tage af efter. Det er i hvert fald lidt vigtigt at køre med GPS'en og lave nogle af de her jobs her. Fordi ellers så er det jo, at vi kan komme lidt i problemer. Og hvad kommer det alligevel, men jeg skal jo lige finde ud af, hvordan den virker, den her bredder heromme. Jamen det kan jeg godt se allerede nu, vi skal bruge meget mere kalk. Og det er der ikke nok at ved. Det må vi jo gøre. Jeg er lige en tur rundt i foråret igen, kan jeg se på det hele. Ja, vi kommer da sådan set ind i et godt stykke derovre, men umiddelbart ser det ud til, at jeg har regnet en lille smule forkert. Bare vi får kalket, det er faktisk det vigtigste. Så vi lige kan få pH-værdien hævet en lille bitte smule på jorden. Sådan. Nej, den kom ikke lige helt i gang. Vi prøver lige igen. Ja, det er nok en enkelt sæk, jeg skal bruge med at lægge et på. Vi kan nå herop, og så kan vi måske nå ned igen. Hvis vi er heldige, det er ikke sikkert, vi lige er så heldige. Vi prøver i hvert fald. Det var da alligevel grov. Med det håndtag. Og simpelthen at... jeg trykker for hurtigt. På knappen, der skal starte PTO'en. Det er ikke lige helt planen. Og vi fylder en sæk med i. Nu må vi jo prøve at se, fordi så har vi i hvert fald nok. Men så tror jeg måske, jeg kommer til at mangle en enkelt sæk. Det er den anden mark dernede. Den skal jo faktisk have lidt mere, for den er en anelse større. Så har vi kørt igen. Ja, det var meget tæt på, at jeg sådan set egentlig havde regnet rimelig rigtigt. Så. Det er jo en tom lomme.
lige over hans sæk for lige. Vi lige har kørt de sidste rækker op og ned. Og så følger jeg den op, når jeg kører ned på den anden mark, for der er et stykke længere ned. Der har jeg egentlig rendt ud, at vi skal bruge lidt over 5, så der tror jeg altså også sagtens, at vi kan komme op over 6.000 liter. Og så kommer jeg til at mangle. Jeg kan egentlig bare lige sætte den her, det er lidt lige meget, hvordan den står. At John Deere'en går i tomgang, fordi så lang tid tager det ikke at læse sådan en sæk i. Jeg vil lige have den der startet op. Vi har den der tippet ned, jeg lige kan ramme derinde. Sådan. Bagover med den. Sådan. Jeg kan godt bare begynde at løfte. Den hænger egentlig ret sikkert derude, synes jeg. Så op med den. Så kan den egentlig bare hænge der. Jeg kan egentlig bare slukke den her. En lidt lige meget. Jeg kan egentlig bare allerede rende over og gøre klar over i John Deere'en til at køre igen, så vi kan få den mark der kalket færdig. Jeg kan lige lukke døren. Sådan. Så er vi dem, der har kørt. Det tager ikke lang tid. Resten har en gang ned og så en gang tilbage igen. Så er der lige noget i foran, som jeg lige... Jeg skal nok køre to gange foran, tror jeg. Det er nok nødvendigt, kunne jeg forestille mig. For at være sikker på, at kan vende. Ja, det er ikke mig. Det er nogle små bitte letter. Der er tilbage. Og en gang ned her. Og en gang tilbage. Tror jeg måske bare lige at lade det blive ved det, så jeg ikke kører og bruger alt mit kalk på nogle små bitte pletter. Som egentlig slet ikke er nødvendigt. Så er jeg ved at være. Der er lige over i den anden side derovre, der er der selvfølgelig lige noget, som man lige skal have taget. Jeg er lidt spændt på, om jeg har rigeligt til det, kan jeg se. Og måske også heroppe i det her forad. Her var der lige et par steder, hvor der var lige lidt for meget, tror jeg. Held i dag. Vi ser, når det kommer over af. En lille plet der, den kører vi altså ikke efter. Der er der lige den her lille spids hernede. Den skal vi selvfølgelig lige have givet, fordi det er der rimelig meget. Der er selvfølgelig lige en spids her. Og kom der lige noget. Tror jeg har hovedparten af marken orden. Så skal vi hjem med det. Det var super godt at få det gjort, fordi så er marken egentlig klar til at blive bragt, pudset og pløjet. Og så skal den selvfølgelig bare ligge. Det er super dejligt, der er tøvejr i december. Jeg har frossen lidt om natten. Nogle nætter. Men ikke så meget, at jeg ikke føler, at vi kan lave bare lidt markarbejde, fordi det skal vi jo selvfølgelig have gjort. Og vi planter lige 2 sækker har vi tilbage. Det er jo slet ikke nok. Det er 4.000. Nå. Er vi jo nok nødt til bare at bruge det, vi har. Så må vi jo lige se, hvor meget vi mangler, når vi er færdige. Så må vi ned og have det hentet. Nubber lige den der. Og den tipper tilbage. Jeg kan faktisk også godt købe de her til at sætte ud på til at løfte sækken med, hvor der kan være mere end én sæk i hver. Det synes jeg ikke lige, jeg vil være bekendt over for min lille minilæsser. Måske lige rigeligt køre med 2 sække. Så nu må den gerne snart få læsset af, så vi kan få en ny sæk tømt. Så er sæk nummer 2 ved at være tømt. Sådan. Jeg kan egentlig bare sætte den her ind igen, for den skal vi først bruge, når vi skal til at læse af igen. Vi lige sætte her og få den slukket. Jeg kan egentlig bare over i John Deere'en og så ned og have kalket den sidste mark dernede. Og der tror jeg, at jeg tager alle forærerne først og ikke kører op langs med siden.
Det er simpelthen for, at jeg risikerer at skal overlappe en hel masse, hvis jeg kommer til at køre en lille smule skæv i forhold til spredebredden. Men det må jeg lige se, når jeg kommer ned. Nu kan vi da, vi skal heldigvis ikke køre så langt, fordi vi kan jo køre igennem der, hvor der er stået en hæk engang. Det er jo ret enkelt. Ja, men vi skal da alligevel herned af. Vi drejer en gang mere til venstre, og så kommer hullet i hækken. Venstre her. Lige ud der, så kører vi jo over mod, ja hvad, biogasanlæggets opbevaringsplads. Hvis vi nu kører ind på marken, og så simpelthen bare lige tager foræret herop først. To gange. En gang frem og en gang tilbage. Simpelthen stopper, når vi kommer herover. Fordi der tager vi jo sådan set, når vi kører de lange træk opad. Jeg har tænkt mig at starte helt over i hjernens side derover. Sådan der, det var én gang. Og nummer to, den kommer her. Jeg får kalket forærende, og så må vi se, hvor langt vi kommer med det kalk, vi har. Og så skal vi jo måske endda ned og have købt noget mere ned ved forhandleren eller noget. Det må vi lige se, når vi kommer så langt. Så går jeg ned og tager foræret hernede, og så må vi se, hvor langt det rækker. Det slår jo ikke til. Og jeg er ikke helt sikker på, at 2.000 liter det vil slå til. Så jeg er nok nødt til at... Jeg ved om den der truk, den kan nå heroppe i. Det kan den nok ikke. Og det er jeg nødt til lige at høre ad, hvad vi så lige gør, hvis den ikke kan det. Nå, ja, det tror jeg altså ikke, den kan. Kan vist ikke løfte så frygtelig højt. Og jeg skal da have bestilt to sække. Så må vi lige høre ham ad, om han mener, at trukken den kan nå op i kalkspredderen. Det kunne den jo ikke. Men det han kunne gøre, det var, at han kunne lige få lager til at sætte to haller ud i stedet for. Fordi det var han sikker på, at det kunne den godt. Men han var sikker på, at den i hvert fald ikke kunne nå derop med sækkene. Og pallerne, de var en lille smule dyre, men det var sådan set egentlig måske også lidt min egen skyld. Jeg skulle lige have tænkt, at det kunne egentlig godt være, at jeg skulle have haft min egen læsser med hernede. Men det var egentlig også noget bøv. Skulle jeg tage en vogn med i stedet for? Så kunne trukken her sådan set egentlig nemt have klaret det lille job, men det kostede mig 200 euro mere. Lidt træls, men sådan er det nogle gange. Det er der, man har læsset i en par. Så vi kom hjem og få det sidste spredt. Inden det bliver alt for mørkt. Ikke at det gør noget, om det bliver mørkt eller ej. Det er bare en lille smule nemmere at se, når det er lyst selvfølgelig. Men GPS'en den gør jo også, at det bliver meget nemmere, når det er mørkt. Fordi det er jo bare at trykke, og så finder den ud af, hvor den skal køre. Og så er der også nogle ret fine lys på traktoren faktisk, der gør, at det bliver noget nemmere at se. Og det var den første. Vi kan lige have den anden herovre. Har vi lige der. Op i. Med det har vi 4.000 liter. Det er i hvert fald nok. Sådan.
så blev den også tom. Det tog jo ikke så frygtelig lang tid at få det læsset. Det han sat over, hvor den plejer at stå. Har sænket gaflerne. Og så kan vi egentlig også dreje nøglen, selvom den selv slår fra hjelmotoren. Sådan, så skal vi jo bare ind igen. Og have John Deere'en startet op. Og have den der ordent. Sådan. Så er det bare hjem og kalk. Mangler vi lige det sidste. Jeg kan sådan set se, at 2.000 liter havde jo rent faktisk været nok. Men eller være på den sikre side. Og så har vi jo lidt til næste gang, for der kommer nok en næste gang. Er der ikke noget med oppe i det hjørne her? Der kunne jeg ikke lige helt nå ud. Ah, der er en lille heldig dag. Det var faktisk bare, der er to for jer, men nu kan vi lige så godt tage det. Sådan. Ja, det har faktisk været lidt sjovere, hvis jeg kun skulle skovle 300 liter ud, i stedet for 2300 liter. Men jeg har vist... har jeg en tom ramme herhjemme? Nej, det har jeg ikke. Det er egentlig kun gødning og... Hvad hedder det? Såsæd, jeg har nogle halvtomme rammer stående af. Så er jeg nødt til at lige ned til forhandleren og have fat i nogle rammer. Jeg kan jo lige få de to, som vi tømte. Og få den fyldt derover i, fordi så har vi da 2300 liter til næste gang. Så vil jeg starte med at fylde i, så vi ikke har alle de paller stående. Selvom vi får nok flere paller stående, men jeg tror altså, det nemmeste vil være bare at hente nogen hver gang. Og måske få det regnet en lille smule bedre ud. Vi har jo 1700 liter fra, men det kan godt være alt mit overlap, der har gjort det. Det rent faktisk ikke har regnet helt rigtigt. Nu kører vi lige den her ind. Og godt den kan stå over i skuret sammen med John Deere, hvor den står under tag, fordi så må jeg lige have hentet to rammer nede for handleren, og så have den tømt. Så det er jo skovl 1, skovl 2, skovl 230, hvis jeg er heldig, så er den ved at være tom. Nu har vi alt med ind, det har vi rent faktisk, det var godt. Så nåede vi det. Så blev der kalket, det var dejligt. Vi fik godt nok brugt nogle penge på en ny spreder, men jeg er egentlig rigtig godt tilfreds med den. Den kørte upåklageligt. Der var ingen mislyd eller nogen som helst ting, så han er jo fuldstændig ret igen med, at maskinen den var rigtig godt i orden. Det er jo rigtig dejligt. Men jeg tror, når jeg lige tager fjatten og så hans vogn herovre, så drøjer jeg lige ned og henter et par rammer, så jeg kan få kalkspreaderen tømt, så jeg kan få den vasket. For det kunne godt være, at vi skulle bruge den til at i hvert fald at prøve at gøde med. Vi kunne egentlig jo have sat den derinde. Det har egentlig været lidt lige meget. Men vores lånte vogn her, hvis vi skal have den købt, så skal den også ind og stå. Og det kræver så, at jeg bakker ind med den. Det bliver ret sjovt lige at prøve. Nå, vi nåede ikke at komme over med mælk i dag til købmanden derovre. Vi nåede faktisk heller ikke at få æggene sat væk. Så det er jo en opgave eller to til næste gang, hvor vi skal se, om vi kan få nogle penge i kassen. Det bliver super godt. Men vi har fået kalket. Fået købt en kalkspreder og sådan lidt, fået gjort et par marker mere klar til foråret, så det bliver ikke super nemt til foråret, det bliver stadigvæk en stor opgave. Men i hvert fald så er vi mere klar nu, end vi var for et par dage siden. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.